Se, nu ramte jo den forkerte. Ja, prøv at se om den første, han selv bjørte og lykkelig ud. Du er dum. Se nu lige at få det ordnet igen. Okay. Så, din kedelige lille pige. Nu elsker de rigtig hinanden igen. Det er jo meget sjovt, når man blander det på kryds og på tværs. Ja, men det er jo ikke sjovere for dem. Nå, hvad er næste punkt på listen? Her er en, der skal opleve sin første kærlighed. Er det den? Nej, den er først i aften. Her er det. Et par tabt kærligheden. Ja, det skal altså så sjovt. Det er kun, hvis de finder det igen. Det er da sjovt ligegyldigt hvad, din lyseslukker. Så må vi også tage på drømmerejser. Ja, lad os håbe det her par lærer noget af det. Sidste gang blev det jo noget værd råd. Ja, men vi bestemmer ikke deres drømme. Vores job er bare at hjælpe dem på vej, ikke? I sidste ende er det op til dem selv. Okay, så lad os komme i gang. Hej. Hej. Sig mig, hvad foregår der her? Hvor er jeg? Du er på jagt efter kærligheden. På jagt efter kærligheden? Jeg mangler da ikke kærligheden, og Tommy og dig har mistet den. Og så er jeg blevet sendt for hjælp med at finde den igen. Og det her er din første drømmerejse. Hej Cindy. Hej Cindy. Hej Cindy. Hej Susanne. Hej Stephanie. Hvad skal I lave i aften? Jeg skal med Richard. Jeg skal på date med Jason. Hej Sally. Hej Megan. Sikke en lækker taske. Og sikke nogle sko. Jeg har også lige været ude at shoppe. Skal du med til poolparty i aften? Alle de kendte på Hollywood kommer. Nej, desværre. Jeg skal optræde på Holiday on Ice. Jeg er skøjteprinsesse. Nå ja, vi ses så. Se, hvad man kommer der. Det er jo Barbie. Okay. Hun er altså bare så smart. Og han er bare så lækker. Det er altså bare ægte kærlighed. Synes I ikke? Jump in. I'm a Barbie girl in a Barbie world. Nothing plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation. Come on, Barbie, let's go party. I'm a Barbie girl in a Barbie world. Nothing plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. I'm a blonde little girl in a fantasy world. Just young, inside of a darling. You're my doll, rock and roll, we'll never think. Kiss me here, touch me there, hang it, hang it. You can pay, you can say, I'm always yours. Ooh, Sikke en lækker taske. Nå, fandt du kærligheden? Da jeg var lille, så drømte jeg altid om at være en Barbie. Og så skulle jeg giftes med Ken. Men det er jo noget værre pjat. Hvem ønsker sig sådan overfladisk kærlighed? Nå, hvis du ikke fandt kærligheden her, så må vi hellere komme videre end far. Hvad fanden er jeg henne? Det er ikke søren, mor. Jeg må jo forkert. words like hammer, got your picture in my head, saying, here
Det skal du ikke bekymre dig om. Jeg er blevet sendt ud for at hjælpe dig med at finde kærligheden. Og vi skal bare finde far Marlene. Det kommer altid først, og det er skide irriterende. Hvad snakker du om? Hvor er jeg lige for vokset fastelavnsvis? Jeg skal ikke. Hallo. Bare roligt. Det er dig selv, der bestemmer, hvor vi skal hen. Jeg drikker nu denne drik, for at omverdenen skal tro, jeg er død. For at undgå det hæslige giftermål med en, jeg hader. Men husk min Romeo, jeg drikker for dig og for os. For verden vil tro, mit liv er slut. Men i sandhed skal livet først til at begynde. For hvad var livet uden dig? Drikken her vil gøre, at jeg falder i søvn. Men jeg vil vågne igen, og så kan vi være sammen for evigt. Min elskede Romeo, snart skal alt blive godt. Åh Gud, hvad er der sket? Er hun død? Det ved du da bedst selv. Husker du ikke historien? Nå jo, jeg læste den igen og igen, da jeg var yngre. Romeo og Julie, den store ægte kærlighed. Jeg drømte om, at det... Nu kommer han. Min elskede, så er det sandt. Hvordan kunne du dog forlade denne verden uden mig? Du virker så kold, men dog er dine kinder stadig røde. Som er du levende endnu, og kan vågne noget som helst. Åh, min elskede Julie. Havde verden dog blot lad os elske hinanden i fred? Men kan vi ikke være sammen i denne verden, kan vi være det i den næste. Døden skal jeg følge dig, og i paradis have jeg finde dig, og aldrig skal vi skilles igen.
Nå, jamen, nu ligger de jo der. Hvad skal vi så gøre, når de ikke var... De er ikke færdige. Sikke en skøn søvn. Jeg drømte, at den elskede og jeg sammen gik i paradisets have. Som død følte jeg mig, men nu ånder og lever jeg igen. Romeo, min elskede, sig det ikke er sandt. Fortæl mig, det der er en ond spøg. Her ligger du hos mig, med gift på din læbe. Fandt du mig og troede mig død? Åh, Romeo, hvilken grusom spøg. Skæbnen har spillet os. Jeg vil følge dig bort fra denne onde verden, og aldrig forlade dig mere. Det er bare så smukt. De elsker hinanden så højt. Ja, det er virkelig intenst. Men er det ikke også bare sådan lidt... Hvad? Sådan lidt overdrevet? Jeg mener, at de ligefrem slår sig selv ihjel. Kunne de ikke bare flygte sammen? Ja, eller sige til deres forældre, at de gerne vil være sammen? Det er jo slet ikke det, der er pointen. Det er rigtig ægte kærlighed, vi snakker om. Ikke bare små hverdagsproblemer. Jamen, kan det ikke være ægte kærlighed, selvom det bare er små hverdagsproblemer? I mennesker forstår der slet heller ingenting. Men hvis du ikke fandt kærlighed her, så må vi jo hellere komme videre end far. Kom nu, skat. Hvem? Mig? Ja, hvem skal du ellers mene mig, darling? Hvad laver du helt derovre? Okay. Og her har vi så den fantastiske Alicia Silverstar. Hvordan har du det? Wonderful. Jeg er utrolig lykkelig for at være her. Og hvad med rygterne om en Oscar? Jeg vil være really meget beæret over på en Oscar. Men jeg vil alligevel sige, at der er én mand, som virkelig betyder noget i mit liv. My darling Tommy. Ja, det ligner jo ægte kærlighed. Hvad så med rygterne om, at I skal giftes? Ja, det er sandt. Jeg skal giftes med min wonderful Tommy. Ja, folkens, I hørte det først. Alicia Silverstar skal giftes med den danske Tommy Nielsen. Der sidder nok mange unge karl derhjemme, som ønsker, at de var i hans sko lige nu. Nå, men her skal filmen til at starte, så vi vender tilbage senere med et hottest nyt fra premiereafsnit. Så er Alicia Silverstar. Det er helt vildt fedt. Darling, hvor er du sød. Men du behøver altså ikke alt det der sweet talk, hvis journalisterne ikke er her. Se der skålen, sådan en stupid idiot. Jeg hørte om sige tidligere i dag til journalister, de bare var best friends. Men er I det ikke også det? Honey, please, as if. Han er totalt falsk. Vidste du godt, han har fået lavet 17 plastikoperationer. Jeg har kun fået lavet 4, og det var kun fordi den åndssvage instruktør i Beautiful Sunset sagde, at mine bryster var for små. Det synes jeg altså ikke, de er. Hvor er du sød. Det var det jo dengang, og min næse var alt for stor. Nu er jeg næsten perfekt. Jeg mangler kun lidt ved hagen omkring øjnene.
Og darling, forresten, jeg skal filme vacation på Hawaii næste måned. Så Lille Vejen ringede lige før jeg kørte. Så du skal væk i en hel måned? Giv mig noget dårlig samvittighed. Du kan jo hygge dig i huset i Beverly Hills. Eller købe den sportsvogn, jeg gav dig, ikke? Jo, men vi er ikke så lidt tomt. Jeg mener, hvor tit ser vi rent faktisk hinanden? Nu må du altså holde op. Sidste gang var jeg kun væk i 3 måneder. Jeg har faktisk en meget vigtig karriere her. Og du klarer dig ikke over penge, der er købt båden til dig, vel? Kom darling, start filmen. Der ringer til politiet. Og du skal slet ikke engang røre ved mig. Vilde med mig. De vil bare ikke hjælpe mig om det. Nå, så fandt heller ikke kærligheden her. Du fik måske ikke engang en dyt bamsen. Nej, det er sjovt. Hun er slet ikke, som jeg drømte om. Og skal jeg være helt ærlig, så tror jeg så ikke, hun har tid til nogen delene. Ja, kom til savn faktisk. Ja? Nej, det er lige meget. Lad os gå videre. Ja, okay. Men det skal så snart lykkes det her, ellers er det for sent. Emma, hvor er du? Amarine, er dig? Ja, hvor er du? Her og rav! Emma, jeg er nødt til at tale med dig. Det går ikke med de her drømmerejser. Det hjælper ikke noget. Nej, jeg ved det godt. Hvad skal vi gøre? Det ved jeg ikke. Vi er nødt til at presse dem lidt. Ellers finder de aldrig kærlighed. Har du nogen idéer? Ja, nu har jeg det. Indtil videre har vi taget med deres egen drømme, og det har ikke hjulpet. Vel? Du behøver ikke fortælle mig om, hvad der ikke virker. Fortæl mig noget, der virker. Hvad nu, hvis vi tager med ind i en drøm, som er stik modsat af det, de tror, de ønsker sig, men som i virkeligheden er lige det, de ønsker sig? Du er genial! Men må vi godt det? Blar, du bekymrer dig alt for meget om regler. Vores job er at hjælpe dem med at finde kærligheden. Er det måske ikke det, vi gør? Jo, okay, så lad os komme i gang. Hvor er vi? Det er nogle af mine venner. Hej alle sammen. Hej. Det her jeg tager hen, når jeg sådan rigtig skal slappe af. Og det synes jeg ligesom, det trænger til. At slappe af. Så lad os sætte os ned og nyde stemningen. Det tror jeg altså ikke lige, jeg har så meget lyst til. Jeg er ikke så vild med sådan nogle hippie-typer. Hej. Må jeg lige sige, at du har nogle enormt smukke øjne. Hej, og tak. I lige måde. Jeg hedder Solstråle. Jeg tror, jeg vil give dig navnet Himmelblik, for du har så enormt smukke øjne. Månestråle, stjerneskind. Prøv lige at komme herhen. Dette er Himmelblik. Hun har nogle enormt smukke øjne. Hej Himmelblik. Har du det godt? Ja, jeg har det fint, men jeg hedder faktisk Lise. Hej Lise Himmelblik. Du ser lidt ked ud af det. Er der noget, vi kan gøre for dig? Ja, jeg er på jagt efter kærligheden, men jeg tror så ikke lige, jeg finder den her. Du tager helt fejl. Kærligheden er jo lige her. Rundt om dig. Og bare se for os, vi er fulde af kærlighed. Prøv at sætte dig ned og mærke. Her, du ser ud til at fryse. Tag min trøje. Tak, men kommer du så ikke selv til at fryse? Når man skal finde kærligheden, har man brug for alt den varme, min kæft. Prøv at mærke, hvordan kærligheden bare strømmer op i dig, når du slapper af. It was always
Slap af. Jeg kan ikke huske, hvornår jeg sidst rigtig har givet los. Du ser også meget mere glad ud. Hør, Lise, må jeg fortælle dig noget? Ja. Hvis du virkelig vil finde kærligheden, må du holde op med at fare sådan omkring. Kærligheden findes lige der, inde i dig. Hvis du prøver at planlægge den, så forsvinder den. Kærligheden kan ikke planlægges, man må bare virkelig tro på, at den er der. Kom, er vi ikke ved at være der? Jeg tror faktisk, du har ret. Hvad laver vi her? Jeg trænger bare sådan til at gå en tur på stranden. Det er stadig afslappende. Synes du ikke? Jo, men skulle vi ikke lede efter kærligheden? Jo, det skulle vi da. Men, Så! Au! Jeg var på min fod! Det gør ondt! Er du okay? Du skal være stille, det er det eneste, der hjælper. Ja, okay så. Alfred, har du altså flottet dig? Det skulle du da ikke have gjort. Jo, det er jo ikke hver dag, man har 40 års bryllupsdag med sin dejlige kone, vel? Han har virkelig allerede gået 40 år. Ja, tiden er stærk, men det har da været nogle gode år. Og til tider hårde. Jeg kan huske dengang, da... Ja, det har nærmest slået dig ihjel. Og da du kom hjem og sagde... Det skulle jeg godt nok ikke, vi ville klare. Og så dengang, hvor huset det skulle sælges. Og vi ikke vidste, om vi skulle flytte ind til byen. Eller ind hos din mor. Ja, heldigvis nåede det ikke så vidt. Inga, det har virkelig været nogle gode år. Jeg har det ikke. Skål for et liv fyldt med kærlighed. Hvem kunne dog have vidst, at jeg ville være heldig nok til at tilbringe hele livet sammen med min bedste ven? Skål for kærligheden. For kærligheden. Kom, dans med mig. Hvad? Nej, jeg er da for gammel til sådan noget pjat. Vi kan heller ikke stå og danse herude på stranden, og desuden har vi heller ikke noget musik. Der er altid musik, når vi to danser. Så de lykkelige ud. Ja, og de glemte efterlod maden. Du har ikke tænkt at stjæle 2 gamle menneskers romantiske middag på deres 40-års bryllupsdag? Nej. Ja, det er godt nok vildt at tænke på. Og sammen i så mange år. Nogle gange tænker man om hvad? Om det kunne være sådan for mig. Kom, jeg tror vi er klar til at gå nu. Hvor skal vi hen? Bare roligt, der er ikke så langt. Okay. Jeg vil køre
Hvad er der galt, Lise? Hvorfor vil du ikke tale med mig? Fordi det gider jeg bare ikke. Fortæl mig nu, hvad der er i vejen. Det ved du godt. Jamen, det gør jeg altså ikke. Sig det nu. Jeg gider ikke sige det til dig. Og hvis du ikke selv ved det, Tommy, så er du bare dum. Hvor er du vildt åndssvagt. Fortæl mig nu, hvad der er i vejen. Nej, jeg vil ikke. Så går jeg. Fint. Vent, Tommy. Ej, vent. Det ligner jo helt. Det kan da ikke passe. Er det mig og Tommy? Lise og mig. Sig mig, hvad sker der her? Nu skal du være stille. Og nu skal du være stille. Og så sætter jeg ned. Ja. Det er bare fordi Patricia, hun sagde, at... Hvad sagde hun? Hun sagde, Hvad sagde Patricia? Hun sagde, at du ville Nina interessere, og I kysser til time i torsdags, okay? Lise, hvor er du åndssvag. Du kan selv være åndssvag. Du er åndssvag for Patricia. Som i sidste uge fortalte, at Anna har fået en rolle i en Hollywood-film, ikke? Ingen tror på, hvad hun siger. Så det passer altså ikke? Nej, Lise, det var ikke lide dig. Er det rigtigt? Er du min bedste ven? Jeg gider ikke være din bedste ven med, jeg vil være... Nå, men... Ja, det er en pæn trøje. Tak. Og det er nogle pæne solbriller. Tak. Tommy, Lise, jeg... hvad? Nej, dig først. Jeg vil bare sige, Det var mig, der var. Jeg tog helt Det var fejl. ikke meningen, at... Jeg vil jo bare... Det er kun fordi, at jeg elsker dig. Hvor er det altså søde. Så fandt de alligevel kærligheden til sidst. Ja, det er klart. Jeg tror ret flot, hvis jeg skal sige det selv. Dig? Det var da mig, der lavede alt arbejdet. Dig. Det var da mig, der fik det kunne du ikke have fået uden mig. Det kunne jeg da i hvert fald. Lytter ikke. Nå, skal vi videre, eller hvad? Kommer du? Ja, du er altid på med mig. It's easy.
fantastiske, og man går bare herfra med en fantastisk god oplevelse. Tusind tak til jer alle sammen. Først så har jeg også lyst til at sige, at der jo står nogen bag ved det her. Udover at de første, der var nogle kulissefolk. Der er nogen, der har lavet kulisserne, og vi havde nogle kulissefolk. Skal vi ikke lige se jer op igen? Vi har set jer. Så har vi faktisk også nogle lysfolk og nogle lydfolk herovre. Så må vi jo sige, at så er det samspil. Det er jo fordi, I har været et rigtig godt publikum, der har forstået at spille op. Så tusind tak for en god forestilling. Tak til publikum. Og så fortsætter skolefesten med kaffe og kage og tombola og udstilling. Værsgo.